Når man er på udkig efter en andelsbolig, så skal man have det samme i hovedet, som man har, når man er på udkig efter alle andre typer bolig. Ejer, hus. Du skal tænke på, hvor du er i livet, om den har den rigtige størrelse, den rigtige beliggenhed. Hvis du ikke har børn, men måske forventer at få dem på et tidspunkt, er der plads til dem? Er der skoler i nærheden? Du skal selvfølgelig også have tjekket med din bank, før du ligesom forelsker dig i et eller andet, som du ikke har råd til. Så lige få en idé om, hvad det egentlig er, du skal kigge efter. Og når du så har det, og de egentlig har de informationer, de skal bruge, så kan du bagefter bare ringe til dem og sige, nu har jeg fundet den her bolig, den koster det og det, boligydelsen er det og det, og så kan de jo svare dig på 5 minutter, om du har råd til den eller ej. Om prisen er rigtig på en bolig, er svær. Alle er bange for at købe noget, der er for dyrt. Andelsboliger traditionelt vil du sammenligne med en ejerlejlighed, tilsvarende størrelse, tilsvarende beliggenhed. Og så siger man, at udgifterne til andelsboligen skal ligge på 80% af, hvad de er for ejerlejligheden. Og så har du en tilsvarende pris. Men du kan aldrig vide, om de ejerlejligheder, du sammenligner med, som også er til salg, om de bliver solgt til den pris. Du kan gøre det selv, du kan selv lave beregningen, men det bedste er, at din bankrådgiver også går ind og kigger på det for dig, og siger, at det her er en lejlighed, som han vil lade dig købe til den pris. Banken kan godt finde på at sige nej, hvis de siger, at den lejlighed bliver simpelthen solgt for dyrt. Du vil komme til at sidde med et tab på 300.000, hvis du skal af med den her inden for en årsskole i årrække, så det synes vi ikke, at du skal gøre. Så banken skal nok undersøge det for dig også. Du skal bare bede dem om det. Når du så har fundet en andelslejlighed, du godt kan lide, og du får alle informationerne fra foreningens administrator eller bestyrelse eller ejendomsmaleren, du får referatet fra generalforsamlingen, du får vedtægterne, og du får regnskabet, så skal du kigge det godt igennem. Vedtægterne er der ikke så meget at sige til. De er ret standard. De bruger ABF standardvedtægter, de fleste andelsforeninger i Danmark. Regnskabet siger der noget om, hvordan andelsboligforeningen kører. Havde de overskud sidste år? Havde de underskud sidste år? Hvordan budgetterer de med indeværende regnskabsår? Underskud eller overskud? Hvad for nogle lån har de? Hvad for en type lån er det? Hvor meget skylder de af deres friværdi i lån? Din boligafgift er bestemt af, hvor stor gælden er i foreningen. Din lejligheds maksimale værdi er bestemt af, hvor meget gæld der er i foreningen. Hvis der skal laves nyt tag om 2 år, så er der sikkert snak om det på generalforsamlingen. Læs referatet igennem. Spørg bestyrelsen, ring til formanden, for at vide, om de planlægger nogle store renovationsprojekter, som der skal lånes penge til. Og hvis ikke der er taget forbehold for det lån, vil det så betyde, at din andelslejlighed kan sælges for en maksimal værdi, der er 100.000 lavere om 2 år. Hvis der er taget forbehold for lånene, så vil din maksimale værdi formentlig være den samme efter renovationsprojektet. Men få styr på, hvad det er for nogle lån, de har i foreningen, om de betaler afdrag på dem eller ej. Om boligafgiften ser ud til at blive større, fordi der skal optages flere lån over de næste par år. Og om du kan regne med, at din andelsværdi har den samme størrelse de næste par år. Når man køber en ejerlejlighed, er det altid godt at have en advokat med. Når man køber en andelslejlighed, er der ikke tradition for det. Og det er der ikke, fordi at det er for, jeg tror 90% af andelsforeninger, de er administreret af en advokat. Så er der så nogen, der er selvadministrerende. Der kan det være en god idé måske at have en advokat med. Men har de en administrator, så er administrator, jurist, de er ansvarlige for at udarbejde en købs- og en salgsaftale. Du får også en fra en mægler, men du får også en overdragelsesaftale fra administrator, som bliver underskrevet af dig, af sælger og bestyrelsen i foreningen. Og der er det administrator, der som jurist er ansvarlig for, at alting det foregår, som det skal. At der ikke er penge under bordet af den slags. Så nej, det er ikke 100% nødvendigt med en advokat, når du køber en andelslejlighed. Når du så har fundet din andelsbolig, og skal have den finansieret, så har du ikke de samme muligheder, som folk har, når de køber ejer eller de køber hus. Du kan ikke få realkreditlån, og du kan ikke få rentetilpasning, som du hører om i pressen osv. Du har de lån, som dit pengeinstitut nu engang har valgt at stille til rådighed. Hyppigst vil det være andelskredit eller andelslån. En andelskredit er mere fleksibel, hvor du har en maksimal belåning, som du så kan smide for eksempel din løn ind på, og så betale mindre rente i en periode.
Hvis du ikke vil have fleksibiliteten, så kan du tage et andelslån. Det er fast. Du ved, hvad du har at regne med. Det er 30 år, og det er en fast månedlig ydelse. Så kan du strukturere det, at du har andelskredit på en del af belåningen, og du har lån for resten. Det vil langt de fleste pengeinstitutter insistere på alligevel, hvis du skal låne alle pengene til andelslejlighed. Du kan også i langt de fleste tilfælde vælge imellem en fast rente på lånet, enten i hele løbetiden eller en del af løbetiden, eller en variabel rente på lånet eller andelskreditten. Langt hen ad vejen er det et spørgsmål om risikoprofil. Hvordan sover du om natten, når de snakker om renter i fjernsynet? Hvis du sover rigtig, rigtig dårligt, og du skylder 1,5 million væk, så prøv at få overveje muligheden for fast rente. Skylder du 0,5 million væk, så er rentemarginals tabet på, at renten stiger, er ikke så stort, at det altid vil kunne betale sig, men snak med din bankrådgiver om det. Som jeg rådgiver, der selv ejer en andelslejlighed, som jeg købte for 3 år siden, så har jeg opdaget, at der er én ting, man skal være meget opmærksom på. Og det er den vurderingsrapport, man får sammen med købsaftalen, som er lavet af en vurderingsmand, som enten er selvstændig eller arbejder for administrator. Det er ikke en syn- og skønsvurdering. Det er ikke en tilstandsrapport på lejligheden. Han er ikke ansat til at undersøge, om der er ting, der ikke virker. Han er ikke ansat til at se, om der er ting i lejligheden, der er ulovlige. Det skal du selv opdage. Og i langt de fleste køb og salg, der har du 14 dage til at gøre det her. Der er tilbageholdt nogle penge fra din købesum. De ligger hos administrator og bliver udleveret til sælger efter 2 eller 3 uger. Du har de 2 eller 3 uger til at gøre indsigelse, hvis du finder fejl og mangler i lejligheden. Et hul i væggen gemt bag klædeskab, de ikke har taget med. Ulovlige elinstallationer. Den slags. Blandingsbatteri, der ikke virker ordentligt. En flækket flis. Tjek, at lejligheden er i god stand. Tjek, at der ikke er ting, som egentlig var ulovlige, og få det gjort, inden der er gået en uge, fordi du mister meget hurtigt indsigelsesretten over det.